Hej alle sammen, vi sidder her, det er fredag aften, og vi er til LA Collections Release Party. Vi sidder her i aften med Charlotte, som er eventpige. Hej Charlotte. Halløj. Hvordan går det i aften? Det går godt. Der er proppet derop, og der er totalt god stemning. Det kunne ikke rigtig gå bedre. Fedt. Er der gang i folk deroppe? Helt vildt. Folk er totalt op at køre. Der er helt vildt gang i folk. Fedt. Jeg har hørt noget om det, at du står i baren deroppe. Ja, det gør jeg. Der er simpelthen så travlt, så ja, vi står og langer en masse øl over, som at folk bare drikker mest af i dag. Jobbet som eventpige, hvad er det, du laver sådan en aften som i aften? Jamen altså, det kan variere meget. Nu er der rigtig travlt, så nu hjælper vi meget til i baren i dag. Men ude at danse på gulvet, for folk med at dele nogle shots ud, sprøjte noget skøn pissebenzin ind i deres mund, hvis de er klar på det. Pissebenzin? Ja, det er det. Og folk siger ja? Det gør de, ja. Men hvordan er det, du gør så? Altså, når du sprøjter pissebenzin i folks mund, hvordan er det, du gør? Du test på mig. Det smager ikke som pissebenzin, der. Det gør det ikke. Nej, det smager sådan en lille smule af appelsin og sådan. Det smager ret forfriskende. Jamen, det er så, man tager det. Du går også rundt og danser og får folk i gang og sådan noget. Snart der er lidt stille i baren, så render vi rundt på dansegulvet og får folk med og giver den gas. Det synes jeg er helt fantastisk, og jeg misunder dig vildt meget for at kunne få lov til at rende rundt og have et arbejde, der hedder få folk til at danse. Ja, ikke? Jo, virkelig. Det må virkelig være sjovt. Jeg klager ikke. Er det svært at nå rundt til alle og nå at give alle folk pis og benzin? Der er mange mennesker, men man må bare tage det i sit eget tempo og bare huske på at give folk et smil på vejen og lade være med at have så travlt. Helt sikkert. Er der mange, der hiver i det og siger, giv mig noget drikke? Ja, specielt folk er ved at blive godt fulde deroppe, så der bliver hedet godt i en. Er der noget, du vil sige til folket derude? Hvad vil jeg sige? Jeg vil bare sige, at de skal fyre den af, som de gør i aften. Det er helt fantastisk, og man kan kun være i godt humør.